Følger man stien, kommer man hurtigt frem til sin destination. Går man fra stien til højre, så går man ind til den mørke magnetiske feminine side. Normalt vil man her mærke sin frygt. Frygt for, hvad mørket skjuler. Rodchakra dannes af nervebaner nederst i rygsøjlen. Rodchakra er rød, fordi det er en lav elektromagnetisk vibration. I rodchakra findes egoets ultimative hjem. Egoet skal beskytte den fysiske krop og sørge for, at kroppen har rigeligt af det, den har brug for. Egoet styrer en person igennem frygt. Egoet manipulerer meget let en person til hvad som helst for at beskytte sin egen krop. Egoet er bedragerisk, vil have materialisme, sikkerhed og arbejder kun for sit eget bedste. Egoet ønsker orden, som alle skal indfinde sig under. Egoet tiltrækker med sin magnetisme det frie maskuline og fængsler det. Personer styret af ego frygter at miste det og dem, de har. Rodchakra er den metaforiske underverden. Underverdenen er jordelementet, som kan låse en fast som et træ groet fast i jorden. Underverdenen er også vandelementet, som er dybe følelser og sorg. Tilsammen udgør jordelementet og vandelementet det mørke magnetiske feminine, som hersker underverdenen. Farao i Egypten fortæller om et væsen, der lever i dybet af underverdenen. En skabelse med bagkrop som en flodhest, forkrop som en løve og et hoved som en krokodille. Amit, det er et mytologisk væsen fra Farao i Egyptens tid. Det er et væsen, som beskriver ret godt, hvad der sker, når man går for langt ned i dybet af sine følelser. Amit er lavet med bagben som en flodhest. En flodhest, den er god til at gå under vand og svømme under vand. Den har en forkrop som en løve, og en løve, den er god til at fange ting med sine klør og holde det fast. Og så har vi hovedet, der er en krokodille. Og vi ved jo, en krokodille, den har, når den først fanger et bytte, så slipper den altså ikke igen så let. Så det her mytologiske væsen af mit, det er et væsen, man møder, når man går for dybt ned i sine følelser, så låser det pludselig fast. Og så kan man ikke komme op, man kan ikke komme fri af det, og man ruller rundt i de samme følelser igen og igen og igen. Og det er farligt for helbredet. Dybe følelsesmæssige tilstande påvirker hjertechakra, så det fysiske hjerte kommer på overarbejde. Et hjerte fanget i sorg og dybe følelser for længe slider det fysiske hjerte. På et tidspunkt er det så hårdt for hjertet at pumpe blodet, at vand udskilles fra blodet, og vandet flyder ud i lungerne, hvor det kan medføre drukning. Metaforisk er Amit et feminint væsen, som fodres med dem, som har et for tungt hjerte. Amit holder en person fast nede i dybet af vandet, indtil personen drukner og dør. Jord- og vandelementet er moder natur, den store livmoder, alt liv kommer fra, det ultimative feminine. At gå for langt til den feminine side, er at gå for langt til den mørke side. En person, som sidder fast i følelser og sorg, er blind for muligheder, fordi der er helt mørkt, langt væk fra lyset. For at komme fri, skal personen bruge de to maskuline elementer, ild og luft. Ildelementet kan være vrede, at blive vred, nye spændende idéer, som kan løfte en opad. Luftelementet kan være at trække vejret dybt, kommunikation, studere og prøve noget nyt. Når personen bruger de to maskuline elementer, opdager personen, at den selv styrer Amit, som slipper taget, når man selv giver slip og bevæger sig mod det lyse maskuline. Nu ser personen lyset og kommer ud fra det dybe mørke, ud på stien igen. Går man fra stien til den lyse side, går man til den maskuline side. Det siges, at Gud er Herren, en mand, fordi lyset, solen, er maskulin. Man kan sige, man går på Herrens mark, hvor alt kan ske. Tæt på den lyse, maskuline Gud er sjælen, en ultimativ blanding af feminin og maskulin. Fra sjælen kommer livsopløftende følelser, idéer og skabelse.
Sjælen skaber ting, som egoet tager. Går en person for langt til den lyse side, er personen for meget i ildelementet og luftelementet, som fordamper væske fra den fysiske krop, som nu mangler væske, hvilket fører til sygdom. Kroppens fysiske behov bliver også glemt, og kombinationen ender med fysisk død, og man går ind i Guds rige. Den fysiske krop har brug for ting i det fysiske liv for at være levende. Tryghed, at have det sjovt, bekræftelse, kærlighed, kommunikation, indsigt og åndelig forbindelse. Følger man stien ligeligt mellem den feminine og den maskuline side, er man i balance. Man har følelser, ja, men man bliver på stien, ellers risikerer man, at amit tager en. Man får opløftende idéer fra den lyse maskuline side og hjælper andre og sig selv, for man har selv en krop, der skal plejes og passes på, eller stør ens egen krop. Når man er i højeste balance, er man lige i midten af de fire elementer. Ildelementet er vrede og opløftende idéer. Vandelementet er dybe følelser og sorg. Jordelementet at stå fast og materialisme. Luftelementet kommunikation og at prøve nye ting. Egyptisk mytologi beskriver et redskab kendt som en djet. Djet er vist på mange tegninger og i sten og har noget med elektromagnetiske principper at gøre. En djet minder om en isolator, som bruges i højspændingsmaster. Hele masten er forankret i jorden og har derfor en rigtig god jordforbindelse, som sendes videre til den næste mast for at holde jordforbindelsen ens i alle masterne. De elektriske ledninger fører en meget høj elektrisk spænding, og derfor skal de holde afstand til masten, ellers opstår der gnister og måske kortslutning. En særlig isolator anvendes til at holde afstand mellem mastens jordforbindelse og den elektriske højspændingsledning. Jeg vender lige isolatoren, så jordforbindelsen er nederst og elektrisk spænding er øverst. Isolatoren her sørger for tilstrækkelig afstand mellem jordforbindelsen og den stærke elektriske spænding. Lige i midten mellem den elektriske spænding og jordforbindelsen er der en meget stærk elektromagnetisk spænding, som kan drive elektriske apparater. En jet beskrives at være ryggraden imellem skaberguden Ptah og herskeren af underverdenen, guden Osiris. Mytologiske fortællinger er ofte om personificering af det elektriske og det magnetiske princip. El i ordet elektrisk betyder Gud, som hedder Ptah. Ptah er lyset og det maskuline princip. Jordforbindelsen er Osiris, som er mørket og det feminine magnetiske princip. Her ses den egyptiske djet inden i en egyptisk ank, som betyder livet og ligner lidt kroppen. Den menneskelige krop er elektromagnetisk. Der er højst elektromagnetisk frekvens, kaldet vibration, fra sjælen. Skaberguden Ptah taler til ens sjæl. Sjælen taler til kronechakra. Kronechakra taler til pinealchakra. Og ordet pineal kan oversættes til Guds hus, Guds tempel, og derfor hedder tindinger på hver side af hovedet på engelsk temples. Osiris fra den mørke underverden taler til ens rodchakra. I en balanceret person er ryggraden imellem rodchakra og pinealchakra en djet. En djet er balancen mellem det elektriske maskuline lys og det mørke feminines magnetisme. Nogle personer lytter kun til rodchakra og har travlt med at samle materialisme til sig. Deres sind er som rodchakra. Når man behersker rodchakra, er det åben, og man har opnået første grad i livet. Nogle personer lever efter sakralchakra og har tankerne fyldt med sex og sjov. Deres sind er som sakralchakra. Sakralchakra er anden grad i livet. Personer, som lever efter solar plexus chakra, vil gerne kontrollere alt,
og deres sind er som solar plexus. Solar plexus er tredje grad i livet. Lever man i hjertechakra, har man let til at føle sig overtager sindet, og ens sind bliver som hjertechakra. Hjertechakra er fjerde grad i livet. Dem, som taler meget og er god til kommunikation, lever igennem halschakra, og deres sind er som halschakra. Når man behersker, hvornår at tale, er halschakra åben, og man mestrer femte grad i livet. Personer, som har nået pinealchakra, lever efter sin intuition og er ofte klærvoyante, som betyder kontakt med den åndelige verden, og nogle gange kan fremtiden ses. Pinealchakra er sjette grad i livet. Dem, som lever igennem kronechakra, har meget høj bevidsthed, forening og 1000 gange forstærkning af alle sanser, som giver en stor forståelse for alt og sig selv. Kronechakra er syvende grad i livet. En sjette og syvende grads person vælger bevidst, hvornår de fem nedre chakra skal bruges, alt efter situation og uden at blive kontrolleret eller følelsesmæssigt påvirket af dem. Jeg er på engelsk I. For eksempel, jeg er vågen oversættes til I am awake. En jet kan oversættes til balancen. Balancen jeg oversættes til jet I. En Jedi er en person med perfekt balance til den lyse maskuline side og den mørke feminine side. Med rodchakra i kontrol, der bliver det totalitær orden. Alle sidder i hver deres fængsel og kan ikke gøre hinanden noget som helst. Det er totalitær orden. Sjælen, det er frihed. Sjælen, den ønsker, at man kan sige, hvad man vil, når som helst. Gør, hvad man vil, når som helst. Og det er der nogen, der kalder kaos. Konceptet jet betyder balance. Jet eye, en person i balance. En Jedi er en person, som igennem meditation søger at finde balancen i sig selv hele tiden. Selvfølgelig kan man rokkes lidt med, men man hovedsageligt søger en Jedi at finde balancen meget hurtigt imellem det frie koncept og fængslingskonceptet af rodchakra. En Jedi mediterer ofte i gamle templer, fordi de gamle templer er bygget efter gamle principper, som fokuserer livsenergien, som forbinder en Jedi med alle levende væsener for at få en større forståelse af hele livet, sådan at Jedien ude i livet kan skabe balance, hvor end den kommer hen. I George Lucas' fantastiske mytologiske eventyr Star Wars er en Jedi en person, som mestrer perfekt balance mellem den lyse maskuline elektriske energi og den mørke feminine magnetiske energi. På engelsk udtales ordet Jedi ligesom Jedi. Hvad mennesker kalder døden, kalder sjælen livet. Personer, som er tilknyttet materialisme og væsener, har ingen fornemmelse af sin egen sjæl. De frygter døden, og derfor kan de manipuleres til grusomme handlinger imod andre mennesker og andre væsener, bare for at redde sig selv og for at kunne beholde de ting, som de har tilknyttet sig til. Døden er svær for dem, og det er svært for sjælen at slippe fri fra kroppen. En Jedi, en person i balance, føler tydeligt sjælen og underverdenen. En Jedi bliver på sin egen sti, uanset hvad der skræmmes med. For en Jedi, der er den fysiske død blot en opstigning til højere riger. Hjertechakra er det fjerde chakra fra rodchakra. Når en person opnår fjerde grad ved hjertechakra, dannes et energifelt imellem rodchakra og hjertechakra, og dette symboliseres med en firkant. Personen lever igennem hjertechakra på dette niveau. Personen er meget følsom, men dybe følelser bliver til vrede igennem solar plexus, og personen vil bestemme over og kontrollere andre. Personen vil også bestemme, hvornår andre må have det sjovt igennem sakralchakra.
Personen lever stadig i det feminine mørke rige, blot med dybe kontrollerende følelser igennem hjertechakra, hvor rodchakra stadig hersker. Rodchakra er den mørke feminine side, som gør personen stille og på tværs, når andre har høj energi. Dem med høj energi skal så gætte, hvad der er galt med personen, men nu leverer de sin høje energi til personen, ganske som planlagt af det mørke, dybe, feminine i personen. Den mørke, dybe, feminine side lever nemlig af skaberenergien fra den lyse, maskuline side. Det mørke, feminine er jordelementet og vandelementet, med kun en smule af ildelementet og luftelementet. For at opstige i graderne, skal en person have mere forbindelse til ildelementet og luftelementet. Som personen inkluderer mere ildelement og luftelement, stiger personen i graderne fra hjertechakra til halschakra, hvor kommunikation udleves. Og videre til pinealchakra, hvor der lyttes til andre med det tredje indre øre, og intuitionen bruges til alle valg i livet. Til sidst nås kronechakra, hvor empati, alle sanser og dermed kontakt til ens sjæl bliver optimal. Hjertechakra er også fjerde chakra fra kronechakra, hvorfra der dannes endnu et energifelt, som også krydser i hjertechakra, og dette symboliseres med endnu en firkant. Nu er der perfekt balance mellem alle chakraer i kroppen, og nu kan sjælen tage bo i hjertechakra, og man er et ægte, balanceret hjertevæsen, som udstråler tryghed, kærlighed og empati for alt i livet, inklusiv for sig selv. De to firkanter danner en ottekantet geometrisk form, ligesom energien omkring kroppen danner et ottetal, som krydser ind i hjertechakra. Mange templer bygges efter en ottekantet geometrisk form, som symboliserer energier fra Jesus, Mohammed, Merlin og ærkeengel Mikael. I tarotkort er Wheel of Fortune en ottekantet form, som tilsammen staver Guds navn, Yod-Heh-Vav-Heh. Solens lys og solstorme tager cirka 8 minutter om at nå jorden. En Jedi er en person, som holder sig på stien i sit eget liv, kaldet The Way, som betyder vejen, som fører til ens destination, som rimer på Destiny, som oversættes til skæbne. The Millennium Falcon er et rumskib fra filmene Star Wars. På dansk hedder rumskibet Tusindårsfalken. Et millennium betyder på dansk 1000. En falcon er en falk, en fugl, som altid symboliserer en person i forbindelse med sin sjæl. Osiris har udviklet sig igennem livets trin og korsfæstet sit ego i pinealchakra og opsteget til kronechakra og dermed forbundet sig med sin sjæl. Korsfæstelse betyder på engelsk crucifixion, som betyder at forstærke 1000 gange. Kronechakra symboliseres med en 1000-bladet lotusblomst, som betyder 1000 gange mere forbindelse til sin sjæl. Tusindårsfalken er ligesom fuglen falken et symbol på den opstigende Osiris, som beskytter det frie folk.